Flere og flere unge mænd helt ned til 16-17 år henvender sig til skønhedsklinikker for at få foretaget en hårtransplantation. Det fortæller flere danske klinikker, som TV2 Eko har talt med. En af dem, der har fået ordnet høje tændinger, er Mike Møller. Vi ser billeder af her. Transplantationen skal eksempelvis fjerne høje tændinger eller tyndt hår på baghovedet ved at flytte hårsække til de områder. Tendensen bakkes op af adskillige, der viser, at der siden 2010 er sket en stigning på 140% i antallet af patienter, der får en hårtransplantation. Velkommen til dig, Mike Møller. Det er jo dig, vi lige så billeder af. Og du er 23 år og har altså fået lavet den her hårtransplantation i april måned, og man kan da faktisk rigtig godt se forskel nu hvor jeg kigger på dig nu. Men hvad var det, der gjorde, at du valgte at tage den her beslutning? For jeg ved, at sådan en operation er jo heller ikke helt nem at komme igennem. Nej, altså jeg tror, fra jeg var 18 år, har jeg egentlig bare været ked af mit hår. Altså helt tilbage, da jeg bare gik i 3. klasse. Allerede dengang havde jeg svært ved at sætte mit hår, og jeg har nogle gange vasket mit hår mange gange på en dag, for at få det til at sidde ordentligt osv. Og da jeg så bare 18 år, tror jeg, der begyndte jeg så at miste mit hår, og begyndte at blive mere og mere ked af det, når jeg kigger mig selv i spejlet. Men altså, nu har vi jo så de gamle billeder på der, og der er jo så nok nogen, der vil påpege, du har jo mere hår på de gamle billeder, men ja. Prøv at forklare. Jamen altså, selvfølgelig, jeg tror ikke, det er så slemt som nogen, men jeg er også kun 23 år gammel, men når jeg kigger mig selv i spejlet, har det bare været så slemt, at det har påvirket sindssygt mange ting, også i forhold til potentielt job og andre muligheder. Altså nu laver jeg en del på sociale medier, som jeg også har holdt mig fra, fordi jeg ved bare, at der er mange, der har holdninger til sådan nogle ting. Så det har stækket dig? Ja, meget. Man får jo så under den her operation flyttet hårsække fra baghovedet og om til forreste hårgrænse, og den operation ved jeg, du selv har beskrevet som 8 timer i helvede. Men du ligner en person, som alligevel synes, det var det værd. Meget. Altså jeg tror aldrig, jeg har været så glad for noget, jeg har gjort for mig selv. Altså allerede, da jeg gik ud af klinikken og var færdig med den her behandling, altså som man også kunne se i det første klip, der var jeg ved at græde simpelthen, fordi jeg bare var ramt af så mange følelser, og at det endelig var sket efter, jeg potentielt 5 års helvede-agtigt. Du er en del af en tendens, hvor flere unge mænd får foretaget den her transplantation, fortæller de 4-5 klinikker, vi har talt med. Men hvorfor så tidligt egentlig? Jeg tror, altså selvfølgelig, jeg tror, det er normalt anbefales fra, man er omkring 27 til 35. Det er der, hvor man skal begynde at tænke på at få lavet, hvis man gerne vil få det lavet, og selvfølgelig henad. Men jeg tror bare, jeg kom frem til den konklusion, at jeg gider ikke at vente potentielt 10 år, og så være ked af de næste 10 år, og ikke få udrettet de ting, som jeg gerne vil have lavet, når jeg kan få det lavet nu. Og så kan jeg altid få lavet det igen, fordi man kan godt få lavet det flere gange, især når jeg ikke får sat flere hår i, end jeg har. Og hvordan er du blevet modtaget med din nye hårpragt? Meget positivt. Altså, det er lidt sjovt, fordi inden jeg fik lavet, der har mange, der kommenteret på, og skal du ikke til Tyrkiet og få lavet dit hår, men efterfølgende er der rigtig mange, der har skrevet, at det ikke var så slemt, som jeg måske har troet, det var. Men jeg har fået rigtig meget ros, også i forhold til, at jeg har delt det så åbent på sociale medier. Ja, det skulle jeg faktisk lige til at spørge om, fordi det er jo noget, som man i hvert fald for nogle år tilbage godt kunne have forestillet sig var lidt et tabu, og måske i særdeleshed for mænd, der har vi kvinder jo måske i højere grad været gode til at dele ud af alle de ting, som vi går og gør i den retning. Hvordan har du oplevet det med tabuet? Altså generelt for mig selv har jeg ikke rigtig undersøgt så meget, fordi at jeg synes, det har været svært at finde noget reel information, som kommer fra mennesker, der selv har oplevet det, og ikke bare klinikkerne, som selvfølgelig sælger det bedste udadtil. Altså de vil jo aldrig sige, at en operation gør ondt, og at det kan være svært at sove efter. Så jeg tror bare, jeg er hiret efter at komme ud med det her budskab, hvordan det egentlig reelt er, og vise eksempel på min TikTok, hvor jeg filmede de første 30 dage hver eneste dag, så man kunne se den udvikling, både på godt og ondt. Lige et sidste spørgsmål. Bliver de siddende? Det håber jeg. Og hvis ikke de kører, er du så klar til 8 timer i helvede igen? Altså, da jeg lagde dig, så tænkte jeg, at det skulle jeg aldrig nogensinde gøre igen. Men jeg tror nu, så jo, jeg kunne godt tage en mere, hvis det var nødvendigt. Ja. Mike Møller, du skal have tusind tak, fordi du også delte med os her på News & Co. Selv tak.